Musa, Ja. I har lige spillet en god fodboldkamp. Fortæl mig lidt om, hvordan I fik jeres målscore. Jeg blev spillet af en, der hedder Oliver på vores hold, og så troede jeg, jeg kunne komme selv til skud. Så tog jeg så 4 mænd af og kom hen til siden, og så jeg Jesper ind på et mål, og så lå jeg den ind. Så lå den ind i kassen? Ja, så lå den i kassen. Ja. Hvad følte du? Jeg følte, du var glad. Stor glæde. Ja. Kasper, du var jo ikke indblandet i målscoringen. Hvordan har du det nu? Jeg er bare rigtig glad for, at vi nåede så langt. Jeg synes, det er mega fedt, at vi kæmper som hold, og vi hjælper hinanden hele vejen igen. Og hvad regner I med nu? Hvad skal I? Jamen, vi regner med, at nu går vi sgu hele vejen. I går hele vejen? Ja, det gør vi sgu. Det regner vi. Ja. Hvad siger du, Musa? Jeg regner sgu også med, at vi går hele vejen. Vi vil kæmpe for det i hvert fald. Ja. Ja. Okay, tak skal I have.